Hvad så? Velkommen til Minecraft. Og hvad så? Du spiller sammen med Super Z gange 10 indtil 5. Yep. Verdens bedste navn, nej. Jeg vil ikke finde på andet. Okay. Okay, Ja, det var godt. Okay, er lidt godt, men... Ja, men det der, det skal ikke tage det af. Hvad for en skal du spille? Vi skal Først, skabe hvad vil du en... første gang? Vi skal skabe en ny verden, og så kalder vi den... Pølse. Ja, lad os kalde den Nej, der er pølse med løg på. pølse med løg. Det lyder faktisk frækt. Vi er fra Med løg på. med løg på, så. Ja. Yeah. Okay. Skabe en ny verden. Oh, I'm so excited. Det er kedeligt. Det er et lortespil. Jeg har sige, den er langsom. Den er langsom. Det er kedeligt. What? Ah, jeg troede bare, vi ville have det. Er det en jungle eller sådan noget shit? Wow. Ser det godt ud? Skal vi lige prøve at kigge lidt rundt omkring. Wow. Vi sætter lige ind på indstillingerne, og så går vi lige ind i videoindstillinger. Okay. Så skal vi finde heroppe, hvad hedder det? Og Langt, det er den der. Den tager på normal. okay. Hey, er det ikke noget med, at man kan finde nogle templer? Ja. Ja, man kan finde tempel. Man kan finde et... Jo, man kan. Ja. Har du ikke set det før? Bare gå ind på YouTube og så søg Minecraft tempel, så kan du finde det. Det er sådan nogle, hvor der er fælder inde i dem og alt muligt lort. Det skulle da ikke lol, det er mega nice. Nu skal vi Vi skal heldigere. bare finde en masse træ. Start med at hugge en masse træ, det er det, du tror, jo. What the fuck? Hvad laver du? Der er en zombie eller sådan noget. Nej, det kan du heller ikke være nu, vel? Jeg kan sgu da høre noget. Åh! Okay, det er det så langt. Okay. Jungletræ. Wow. Hvor nice. Et crafting table. Wow. Det er da bare mega nice. Nej, gør ikke. Med røv er lukket. 8 pinde, det er mit nye våben. Fuck yeah. Oh yeah. 2 træøkser. Så kører det. Skal vi ikke lige hugge? Så hugger vi noget lort. Ja! Hvorfor er der zombier? Jeg kan høre dem. Nej, det kan godt være, der ikke er det. Men jeg kan høre det. Nå, der fik vi hugget noget. Vi skal altså have meget, men du skal have 64 stykker. Okay. Ja. Mere træ. Mere træ. Mere træ. Burde det her træ her ikke falde ned i hovedet på mig lige nu? Prøv at se mig. Ved du, hvad du skal nu? Så ligger vi lige, ja. Skal vi ikke lige prøve at finde et sted, hvor vi kan begynde at bygge lidt, fordi vi skal også få nogle frø, Ja. så vi kan lave en seng. Skal vi så ikke bare ud af junglen, på grund af, jeg tror ikke, vi finder den. Jeg er på vej til ud af junglen nu. Okay, Der var en gris der. nu skal vi få noget flæskesteg.
slowly. Huh? Jo, det kan man godt, men ikke i vand. Det tror jeg i hvert fald ikke. Okay. Duck. Skal du have med min... Skal du have med min... The fuck? Kan vi ikke bygge uden på den lille ø her? Så du den der. What? Vi skal have nogle får. Her bygger vi noget på her. Det bliver vores hus. Fedt hus. Starter vi lige med at gøre sådan her. Det er seriøst. Nå ja, okay. Det er heldigvis mere 3. Masser af træ. Og så gør vi sådan her. Og en masse pinde. Masse pinde. Ja, så fint, hva'? Vi er så luksus, altså. Hvis I forstår. Ja. Men det gør I jo sikkert. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bedrift opnået. Tid til at mine. Tid til at mine. Nej, vi skal over og hugge en sten. Hugskib. Det vil jeg gerne gøre. Og vi skal også, hvis vi ser et får, så vil vi også rigtig være smart, for vi skal. Så der Nok, det er cirka, den er over middag nu, den er cirka her 2. nej, der er nogle grise derovre. Måske er der får i nærheden, så kan vi knalde det får der. Og når jeg siger knald, så mener jeg ja, nagte. Nagdyr lige i ansigtet. Kan du have med fars økse? Hvor er der mange grise? Så har vi egentlig fundet en familie. You hurt my feelings. Så snakker de helt sådan her. Køer og en blæksprut. Blæksprut og køer. Åh. Får med fars økse. Ja. Så knaller vi der får. De er garanteret smuttet. Nu kan vi lave sådan der. Nu har vi 3 stykker, nu kan vi lave en seng. Ja, den kan jeg godt finde ud af at lave. Jamen, vi skal lige, det ved jeg også godt, hvordan man laver. Jamen, jeg vil også gerne. Ja, vi skal bare lige vide, at Du sidder bare og styrer hele lortet. ja, du hugger noget sten. Med den der hakke der. Nå ja. Hvor meget sten skal vi bruge? Ja, det ved jeg godt. Freedom! Au! Træer. Så skal du også lige huske at tjekke, om det er det rigtige træ. Du skal i hvert fald hugge mindst 3. Har mindst 100 stykker. 100 stykker træ. You're gonna die.
der er kul. Og det kan vi også bruge. Husk at bruge hak. Ja. Skal vi lave torches? Hvis vi på et tidspunkt skal komme om natten. Ja. Vi skal jo have nogle torches, skal vi? Torches. Ved lysstænger der. Der. Bare fakler. Ja, fakler. Det var det ord, jeg fiskede efter. Der er meget. Og på et stykke kul kan man lave fakler. Hold op. Lort. Skal du ud? Jo. Ud der? Men ikke engang Ups. noget af det der. Der er junglen. Der var så hus. Mere træ, Thijs. Det er ligesom det, vi kommer efter. Du skal bare ikke have birketræ. Så skal du ikke. Nej, nej. Ah. Så gør du lige sådan her, trykker F11. Så er det endnu større. Det er ikke heller ikke sige, at Skal vi lave en seng? må jeg se, hvad klokken er. Ja, ikke klokken, hvad er, hvor meget træ vi har. Jeg bare skyndt mig tilbage. Du skal godt tænke på, at der er zombier til. Au. Og i morgen tidlig, det første, vi gør, når vi står op, det er, at skynde os og få noget mad. Kan man lave candy floss? Okay. Ja, det er en rigtig ø. Ja, okay. Så laver vi en seng. Jeg skal... Ja, du skal nok lige hen til den der først. Jeg håber, det er rigtigt. Oh. Det var rigtigt! Ja, for jeg fortalte dig det. Hvad laver du? For helvede, du tjusker hele tiden i det. Jeg er god til Minecraft. Nej, du er ej. Jo, jeg er. Det var faktisk tæt sig. Kæft. Jeg prøver. Luk røven. Luk røven. 10 stille. Nej. Enderman. Ja, hvad skal jeg gøre med ham? Du skal ikke gå ind til. Gør det her. Fuck, hvor det larmede bare. Hvad bruger du op? Der er ingenting nu. Nej, ikke nu, men det var der. Der er kul deroppe. Vi skal ikke bruge kul lige nu. Nå. Skynd dig nu bare hen, hvad hedder det, og vi skal have fat i noget mad. Ringes eller noget. Hvad har vi? Vi har ikke noget. Se vores, vi har brug for mad. Vi ved i hvert fald, at der var en masse grise herovre, så det er nok det, jeg går over og slagter. Går og Se den der. Der var der en zombie igen, jeg kunne høre. Det er nok nogen, der er under jorden. Dø, gris! Wah! Rampen dig. Bare tag få nogle stykker af dem. Du skal have mere end 2 stykker. Du kan jo ikke spise dem råt, vel? De skal steges først. Skal jeg bruge mere? Ja, du skal bruge 10 stykker. Eller noget. Kan man få bacon? Smadrer dig med mine bare næver. Skal du smage morfars gamle bolsje? Dejligt. Jeg gider ikke løbe. Jeg skal tilbage og lave en ovn. Okay.
bruge det. Godt, så går du ind i den der. Og så lægger du en overalt, undtagen en inde i midten. Er det en ovn, eller hvad? Hey! Og så sætter du den der. Ja. Og så går du ind i ovnen. Så tager du vand med vand, så lægger du alt det der op. Og så tager du lidt af det træ. Nej, ikke brug kullet. Okay, fint, det er for sent. Hvorfor? Hvad skal Så man to bruge? stykker kul, det burde være nok. Kan man da også godt bruge træ, eller Ja, hvad? det er præcis. Og derfor er det jo dumt at bruge kullet. Det har jeg aldrig vidst. Træ. Hvorfor er der kommet så mange træer lige her, som er helt Så normale? bare overhugge en masse træ, mens det der det bliver færdigt. Jeg mangler lige en... Når du skal lave en økse mere. Lav en økse ud af sten. Skal jeg gøre det? Ja. Vi skal bruge en stenøkse. Økse. Nej. Så går en masse træ herovre. Nogle gange vil han løbe, nogle gange vil han ikke. Det ligner I. Det er sådan noget træ, der du skal gå efter. Ja, ja. Thijs, prøv at se, hvor smadret jeg lavede mange. Shit, mand. Løb tilbage. Run, bitch! Run! Skynd over. Thijs, løb. Han gider ikke Jamen, løbe. så bare gå! Så tag noget. Der, tag en. Tag. Der. Og så, hurtigt. Nej! Du skal jo... Og så tilbage, Munk. Det var godt. Du var... Shit! Jeg er ikke mæt, mor. Det er sjovt. Lol. Kan man ikke lave motorsav? Det var en firkantet verden, Thijs. Ja, en firkantet motorsav, det virker sikkert også. Har du lyst til kylling? Der var æg. Du ved godt, du smed det der æg, men det jorden, der kommer også. Ja, det ved jeg godt. Sammen med æg. Vi lader bare den leve frit her. Så, har vi Ja, den. det tror jeg, det er. Så ligger det bare helt vildt mange æg. Så hegn, det kan zombien heller ikke komme forbi. Æg, det er så sjovt. Hvor meget så de træ her, du går det kigge. Er det Vi nok? skal bruge mere. Okay. Der ligger noget kylling der. Også til venstre. Bag dig. Der, og der lå noget kylling derovre. Kom nu. Så, prøv at gå tilbage til dit. Har der kommet ikke nogen kylling? Det er bare sjovt, at man bare kan... Vi er ved at være godt i gang nu. Det er vi. La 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 Så la. går du ned til den der, hvor du laver ting. Ja. Og så tager du alt det træ der ind. Bare et sted. Og så tager du alt det der ud. Så kan du kan med 64, så kan du bare videre. Wow. Masser af træ. Masser af træ. Og 64 igen. Bingo. Og så bruger du det der til gulv. Det der? Og så det der til væggene. Okay. Hey, prøv lige at tage det der ind og... Så lige lidt mere. Bare lidt. Og du skal nok lige lidt igen, og så bare lige bytte nogle af alle de der økser. Og så tager du... Og så tager du det der også. Og så... Nej.
Vi tager bare et lille bitte hus. Så begynder vi vores lille adventure her. Eventyr. Minecraft eventyret med EMDF Gaming. Hvor lang tid kan den filme? Det ved jeg skam ikke. Det skal være bra, at den går ud lige pludselig, og så er det slut. Nej, fordi så optager den bare en ny en. Gør den? Ja. Okay, bare mere. Det kan vi altid klippe sammen. Ja, lige præcis med Live Movie Maker. Så meget træner på det. Jeg synes det er lidt noget, at man kun må have man kun kan have 64. Ja. Hvorfor lige netop 64? Hvorfor ikke 100 eller 65? Lige netop 64, det forstår jeg bare ikke. Vi skal også have lavet nogle vinduer jo. Skal det være højere end det? Oh shit. Man kan hurtigt bruge sådan et træ. Ja. Så kan man lave et hul til døren. Au. Ja, det smager godt smart. Og så laver en dør. Den der. Og så tager du den og det der. Nå. Det der. Det der. Og så en der. Og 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 så er der. Yeah! Og så går du udenfor. Helt udenfor. Vent. Og så ser jeg en der. Og en der. Og så. Nu skal vi. Og så smadrer de to der. Det går ikke langsomt. Men bare. Slowly. Slowly. Lad være med de bevæger, for så er det der. Så smadrer de. Godt, og så smadrer du alt gulvet. Okay. Kan vi ikke lave en skov? Jo, skal jeg lige lave en? Ej, Thijs, for helvede. Vi skal lige begynde at indrette. Ja, så skal vi lige have den er væk ovnen. Ved du hvad, jeg indstiller lige noget. Er det i orden? Mhm. Det er nemmere at se, hvis vi har den her, så er det nemmere lige at trykke på E i stedet for helt herovre. Mm. Er det ikke rigtigt? Jo. Jeg synes, det kan bare ikke også være rundt. Jeg tror, vi skal have noget mere sten også, så vi kan, få lavet taget. Dut. Godt, og så begynder vi bare lige at lave den her. Nå, Så men er du bare smadret alt gulv. Du behøver ikke smadre under den der, jo. og mere smadre. Hæ? Vi sover efter du har smadret. Okay. Så skal du ind på det der træ. Ja, og så bare
det går da meget godt. Og så skynd dig over, at han er med et jungle 3. Oh shit. Yep. Fuck. Shit. Bare løb. Hey, må jeg lige prøve noget? Jeg kan dræbe, jeg kan skaffe noget gunpowder. Gunpowder. Ja, vi dræber bare den der hedder det. Vi kan også få en... Skal vi se, om de gør sådan noget? Det gør de. Det gør de. Jeg var fanget inde imellem nogle træer, ikke? Jeg tror hellere, du skal løbe. Kæft, det er et firkantet lortehus, vi har lavet. Møgdyr! I dør nu! For fuck. Så nu har vi noget, nu kan det også snuble, tror du. Okay, vi må ærligt. Vi kan også lave en bue. Ikke endnu, vi skal bruge 3 stykker for at kunne lave en bue, skal man ikke? Nå nej, det er kun et stykke, ja. Men vi skal bruge en masse fjer, jo. Og noget jern skal vi også bruge. Ja, vi skal bruge jernfjer, og Nå, men det her, det tror jeg godt, man kan kalde den første episode af den lille Minecraft. fordi det er den første etage. Ja, ja. Ja. Men så tror jeg bare, at vi siger tak for denne gang. Så laver jeg nok en anden episode her snart. Hej hej. Se senere.